Det er vigtigt for mig, at mine 2 små drenge, som er 2 og 3 år, at de oplever nøjagtigt det samme varieret tilbud af fritid og kultur, som jeg har oplevet. Og det vil jeg gerne gå ind og hjælpe og støtte op omkring. Altså, de ildsjæler, de frivillige, som arbejder stort set gratis i klubber og i foreninger, de skal støttes. Jamen, Socialdemokratiet, jeg er udlært over på Smølborg Værft, dengang det eksisterede, og der kom jeg ind i, hvad skal man sige, ikke politik, men i hvert fald fagforeningspolitik. Der er en stor forskel på, hvad højrefløjen politik vil, og hvad venstrefløjen politik vil. Og den forskel, den var helt klar for mig, og jeg valgte uden tvivl venstrefløjen, og det blev så Socialdemokratiet, som jeg blev medlem af i 95. Ja, jeg arbejder som skolelærer i Odense. Jeg har været skolelærer i 12 år, og arbejder med helt små, altså første klasselærer, og så arbejder jeg med de helt store 10. klasses lærer også. Jeg har 5 fridage her op til valget, hvor jeg kunne, hvad skal man sige, komme ud og føre valgkamp. Jamen sådan fra 8:30 til 11-12-tiden, der er jeg været ude og lave dør-til-dør aktiviteter, altså i nogle områder her på Turø og i Østbyen, at gå ud og simpelthen ringe på døren og sige, må jeg give dig mine folder her til på tirsdag, og lige ganske kort præsentere mig selv, hvis folk de har lyst til at snakke, så vil jeg også gerne snakke. Så laver jeg gågadeaktiviteter fra 12 til 2 måske, sådan at jeg er nede i gågaden, det folk plejer ud til de kunder og handler, der er nede i gågaden. Jamen det er igen, altså støtte kultur- og fritidsområdet med idræt, kultur, sørge for, at de frivillige og ildsjæle, de får de bedst mulige rammer for at levere det stykke arbejde, som de ganske gratis går ind og levere. Det er vores erhvervsliv. Vi er forpligtet til at finde muligheder for, at erhvervslivet kan få en nemmere tilgang til deres erhverv og drive deres erhverv bedst muligt. Jo flere arbejdspladser vi kan skaffe og generere hernede, jo bedre er det for kommunens økonomi og for alle vores andres økonomi også. Så bosætning, erhverv og fritids